Anja Maria Henriksen, forsag djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Tror du på Gud Fader den almægtige og på Jesus Kristus, hans enbårne søn, og på Helligånden, alt som vor kristne tro bygger. Den almægtige Gud, vor Herres Jesu Kristi Far, som har antaget dig til sit barn i den hellige dåb og gjort dig til arving til det evige liv. Han opholder dig i din dåbs nåde, din sjæl til særlighed. Amen. Jesus sagde, jeg er verdens lys. Den, der følger mig, skal aldrig vandre i mørket, men have livets lys. Anja Rosenkilde Horning, forsag djævlen og alle hans gerninger og alle hans væsen. Tror du på Gud Fader den almægtige og på Jesus Kristus, hans enbårne søn, og på Helligånden, alt som vor kristne tro bygger. Den almægtige Gud, vor Herres Jesu Kristi Far, som har antaget dig til sit barn i den hellige dåb og gjort dig til arving til det evige liv. Han opholder dig i din dåbs nåde, din sjæl til særlighed. Amen. Jesus sagde, jeg er livets brød. Den, der kommer til mig, skal ikke sulte, og den, der tror på mig, skal aldrig tørste. Christina Ebbesen Dunkel, forsag djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Tror du på Gud Fader den almægtige og på Jesus Kristus, hans enbårne søn, og på Helligånden, alt som vor kristne tro bygger. Den almægtige Gud, vor Herres Jesu Kristi Far, som har antaget dig til sit barn i den hellige dåb og gjort dig til arving til det evige liv. Han opholder dig i din dåbs nåde, din sjæl til særlighed. Amen. Jesus sagde, jeg er vintræet, I er grenen. Den, der bliver i mig, og jeg i ham, han bærer mig en frugt. For skidt fra mig kan I slet ikke gøre. Pernille Østergaard Jørgens, forsag djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Tror du på Gud Fader den almægtige og på Jesus Kristus, hans enbårne søn, og på Helligånden, alt som vor kristne tro bygger. Den almægtige Gud, vor Herres Jesu Kristi Far, som har antaget dig til sit barn i den hellige dåb og gjort dig til arving til det evige liv. Han opholder dig i din dåbs nåde, din sjæl til særlighed. Amen. Herren sagde, min nåde er dig nok, for min magt udøves i magtesløshed. Sandy Marie Højs, forsag djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Tror du på Gud Fader den almægtige og på Jesus Kristus, hans enbårne søn, og på Helligånden, alt som vor kristne tro bygger. Den almægtige Gud, vor Herres Jesu Kristi Far, som har antaget dig til sit barn i den hellige dåb og gjort dig til arving til det evige liv. Han opholder dig i din dåbs nåde, din sjæl til særlighed. Amen. Gud er vor tilflugt og styrke, altid at finde som hjælp i trælsen. Marianne Mølgaard Hansen, forsag nu djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Tror du på Gud Fader den almægtige
og på Jesus Kristus, hans enbårne søn, og på Helligånden, alt som vor kristne tro bygger. Den almægtige Gud, vor Herres Jesus Kristi Far, som har antaget dig til sit barn i den hellige dåb, og gjort dig til arving til det evige liv. Han opholder dig i din dåbsnåde, din sjæl til særlighed. Amen. Jesus sagde, og dette er det evige liv, at de kender dig, den eneste sande Gud, og ham du har udsendt, Jesus Kristus. Rikke Schmidt Sørensen forsatte djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Tror du på Gud Fader den almægtige og på Jesus Kristus, hans enbårne søn, og på Helligånden, alt som vor kristne tro bygger. Den almægtige Gud, vor Herres Jesu Kristi Far, som har antaget dig til sit barn i den hellige dåb og gjort dig til arving til det evige liv. Han opholder dig i din dåbsnåde, din sjæl til særlighed. Amen. Jesus sagde, Gud sendte ikke sin søn til verden for at dømme verden, men for at verden skal frelses ved ham. Janne Lebæk Lund forsager djævlen for alle hans gerninger og alt hans vækst. Tror du på Gud Fader den almægtige og på Jesus Kristus, hans enbårne søn, og på Helligånden, alt som vor kristne tro bygger. Den almægtige Gud, vor Herres Jesu Kristi Far, som har antaget dig til sit barn i den hellige dåb, og gjort dig til arving til det evige liv. Han opholder dig i din dåbsnåde, din sjæl til sandhed. Amen. Tro er fast tillid til det, der håbes på, overbevisning om det, der ikke ses. Værsgo, ja. Richard Mortensen forsagde djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Tror du på Gud Fader den almægtige og på Jesus Kristus, hans enbårne søn, og på Helligånden, alt som vor kristne tro bygger. Den almægtige Gud, vor Herres Jesu Kristi Far, som har antaget dig til sit barn i den hellige dåb og gjort dig til arving til det evige liv. Han opholder dig i din dåbsnåde, din sjæl til særlighed. Amen. Jesus sagde, for således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Heidi Halgaard Jensen forsagde djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Tror du på Gud Fader den almægtige og på Jesus Kristus, hans enbårne søn, og på Helligånden, alt som for kristne tro bygger. Den almægtige Gud, vor Herres Jesu Kristi Far, som har antaget dig til sit barn i den hellige dåb og gjort dig til arving til det evige liv. Han opholder dig i din dåbsnåde, sjæl til særlighed. Amen. Herren sagde, frygt ikke, for jeg har løskøbt dig. Jeg kalder dig ved navn. Du er min. Lene Angelique Benke Thomsen forsagde djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Tror
på Gud Fader, den almægtige, og på Jesus Kristus, hans enbårne søn, og på Helligånden, alt som vor kristne tro bygger. Den almægtige Gud, vor Herres Jesu Kristi Far, som har antaget dig til sit barn i den hellige dåb, og gjort dig til arving til det evige liv. Han opholder dig i din dåbs nåde. Sjæl til salighed. Amen. For sine nådegaver og sit kald fortryder Gud ikke. Inge Vestergaard Schmidt forsagde djævelen og alle hans gerninger og alt hans liv. Tror du på Gud Fader, den almægtige, og på Jesus Kristus, hans enbårne søn, og på Helligånden, alt som vor kristne tro bygger. Den almægtige Gud, vor Herres Jesu Kristi Far, som har antaget dig til sit barn i den hellige dåb, og gjort dig til arving til det evige liv. Han opholder dig i din dåbs nåde, din sjæl til salighed. Amen. Jesus sagde, og se, jeg er med jer alle dage indtil verdens ende. Susie Ribers Pedersen forsagde djævelen og alle hans gerninger og alt det selv. Tror du på Gud Fader, den almægtige, og på Jesus Kristus, hans enbårne søn, og på Helligånden, alt som vor kristne tro bygger. Den almægtige Gud, vor Herres Jesu Kristi Far, som har antaget dig til sit barn i den hellige dåb, og gjort dig til arving til det evige liv. Han opholder dig i din dåbs nåde, din sjæl til salighed. Amen. Jesus sagde, som faderen har elsket mig, har også jeg elsket jer. Bliv i min kærlighed. Janne Simonsen forsagde djævelen og alle hans gerninger og alt hans. Tror du på Gud Fader, den almægtige, og på Jesus Kristus, hans enbårne søn, og på Helligånden, alt som vor kristne tro bygger. Den almægtige Gud, vor Herres Jesu Kristi Far, som har antaget dig til sit barn i den hellige dåb, og gjort dig til arving til det evige liv. Han opholder dig i din dåbs nåde, din sjæl til salighed. Amen. Jesus Kristus er den samme i går og i dag og til evig tid. Værsgo. Janne. Irene Jensen forsagde djævelen og alle hans gerninger og alle hans væsen. Tror du på Gud Fader, den almægtige, og på Jesus Kristus, hans enbårne søn, og på Helligånden, alt som vor kristne tro bygger. Den almægtige Gud, vor Herres Jesu Kristi Far, som har antaget dig til sit barn i den hellige dåb, og gjort dig til arving til det evige liv. Han opholder dig i din dåbs nåde, din sjæl til salighed. Amen. Jesus sagde, jeg er den gode hyrde. Den gode hyrde sætter sit liv til for fårene. Værsgo, Jan. Martin Riddersholm
forsager djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Tror du på Gud Fader den almægtige og på Jesus Kristus, hans enbårne søn, og på Helligånden, alt som vor kristne tro. Den almægtige Gud, vor Herres Jesu Kristi Far, som har antaget dig til sit barn i den hellige dåb, og gjort dig til arving til det evige liv. Han opholder dig i din dåbs nåde, din sjæl til særlighed. Amen. Gud er kærlighed, og den, der bliver i kærlighed, bliver i Gud, og Gud bliver i ham. Frank Moslund Schmidt forsager djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Tror du på Gud Fader den almægtige og på Jesus Kristus, hans enbårne søn, og på Helligånden, alt som vor kristne tro bygger. Den almægtige Gud, vor Herres Jesu Kristi Far, som har antaget dig til sit barn i den hellige dåb og gjort dig til arving til det evige liv. Han opholder dig i din dåbsnåde, din sjæl til særlighed. Amen. Trofast er Gud, som kaldte jer til fællesskab med sin søn, Jesus Kristus, vor Herre. Thomas Friis Pedersen forsager djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Tror du på Gud Fader den almægtige og på Jesus Kristus, hans enbårne søn, og på Helligånden, alt som vor kristne tro. Den almægtige Gud, vor Herres Jesu Kristi Far, som har antaget dig til sit barn i den hellige dåb og gjort dig til arving til det evige liv. Han opholder dig i din dåbsnåde, din sjæl til særlighed. Amen. Se, hvor stor kærlighed Faderen har vist os, at vi kaldes Guds børn, og vi er det. Værsgo, Thomas. Brian 10 forsager djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Tror du på Gud Fader den almægtige og på Jesus Kristus, hans enbårne søn, og på Helligånden, alt som vor kristne tro. Den almægtige Gud, vor Herres Jesu Kristi Far, som har antaget dig til sit barn i den hellige dåb og gjort dig til arving til det evige liv. Han opholder dig i din dåbsnåde, din sjæl til særlighed. Amen. Jesus sagde, særlige er de, som hører Guds ord og bevarer det. Værsgo, Brian. Thomas Lykke Pedersen forsager djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Tror du på Gud Fader den almægtige og på Jesus Kristus, hans enbårne søn, og på Helligånden, alt som vor kristne tro bygger. Den almægtige Gud, vor Herres Jesu Kristi Far, som har antaget dig til sit barn i den hellige dåb og gjort dig til arving til det evige liv. Han opholder dig i din dåbsnåde, din sjæl til særlighed. Amen. Jesus sagde, jeg er vejen og sandheden og livet. Ingen kommer til faderen uden ved mig. Jørgen Karlsson forsager djævlen og alle hans gerninger og alle hans væsen. Tror du på Gud Fader den almægtige og på Jesus Kristus, hans enbårne søn, og på Helligånden, alt som
arving til det evige liv. Han opholder dig i din dåbsnåde, din sjæl til særlighed. Amen. Overgiv din vej til Herren, stol for ham, så griber han ind. Værsgo. Niels Urup Nielsen, forsaget djævlen for alle hans gerninger og alt hans væsen. Tror du på Gud Fader den Almægtige og på Jesus Kristus, hans enbårne søn, og på Helligånden, alt som på kristne tro lyder. Den almægtige Gud, vor Herres Jesu Kristi Far, som har antaget dig til sit barn i den hellige dåb, og gjort dig til arving til det evige liv. Han opholder dig i din dåbsnåde, din sjæl til særlighed. Amen. Jesus sagde, jeg er opstandelsen og livet. Den, der tror på mig, skal leve, om han ikke dør. Rune Bak Nielsen, forsaget djævlen på alle hans gerninger og alt hans væsen. Tror du på Gud Fader den Almægtige og på Jesus Kristus, hans enbårne søn, og på Helligånden, alt som på kristne tro. Den almægtige Gud, vor Herres Jesu Kristi Far, som har antaget dig til sit barn i den hellige dåb og gjort dig til arving til det evige liv. Han opholder dig i din dåbsnåde, din sjæl til særlighed. Amen. Jesus sagde, har jeg ikke sagt, at hvis du tror, skal du se Guds herlighed. Værsgo. Jakob Rode Bertelsen, forsaget djævlen og alle hans gerninger og hans væsen. Tror du på Gud Fader den Almægtige og på Jesus Kristus, hans enbårne søn, og på Helligånden, alt som om kristen tro. Den almægtige Gud, vor Herres Jesu Kristi Far, som har antaget dig til sit barn i den hellige dåb og gjort dig til arving til det evige liv. Han opholder dig i din dåbsnåde, din sjæl til særlighed. Amen. Gud har selv sagt, jeg lader dig